Hej, mit navn er Matthew. Det er Leo, og her er Morten. Vi er en gruppe elever fra forskellige gymnasier, der deltager i CANSAT-konkurrencen. Og hvad er det for noget? CANSAT går ud på at designe og bygge en satellit på størrelse med en sodavandsdåse. Den bliver derefter placeret på en raket og sendt nogle 100 meter op i luften. Imens den er i luften, skal CANSAT'en lave en række målinger og transmittere data ned til os. Derefter vil den komme sikkert ned på jorden igen med en faldskærm. Efter opsendelsen skal vi analysere vores data og lave en præsentation. Vi bliver både bedømt på vores CANSAT og vores oplæg, men også på vores Outreach-program. Det er her, den her kanal kommer i spil. Formålet med Outreach-programmet er at informere folk om vores projekt. På denne kanal kommer vi altså til at dele vores projektforløb, samt dele de overvejelser og den teori, vi har gjort brug af under fremstillingen af CANSAT'en. Så her er en kort præsentation af vores projekt. Vi har valgt at kalde os selv for flyvende dåseudviklere. Vores gruppe består som sagt af Morten, Leo og mig. Dette projekt har både en primær og en sekundær mission. Den primære mission er, at CANSAT'en skal måle og downlinke lufttemperatur og lufttryk mindst 1 gang i sekundet. Dette er minimumskravet på vores CANSAT. Vores sekundære mission har vi selv valgt, og den går kort sagt ud på at kunne identificere og forudsige skovbranden. Det gøres ved hjælp af målinger af gasser i luften og med billeder af jorden. Det vil vi gå meget mere i dybden i en anden video. Det var alt, hvad vi havde for jer i dag. Jeg håber, I følger med i vores projekt, og der kommer til at komme flere videoer samt løbende billeder af vores arbejdsforløb. Ha' en god dag!